til at gemme mig. Okay, så tæller jeg til 10. 1, 2. Flora, du skal altså holde dig for øjnene, mens du tæller. Ja, det er nok. 1, 2. Jeg lover at gøre det rigtigt. Vil I også hjælpe mig med at tælle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jeg! Wow! Hold da op, hvor er den flot. Har du selv lavet den? Nej, den har jeg også lavet på pantomime-teateret. Pantomime-teateret? Se! Hvad? Rasmus Klump. Jeg tror, at Pervers bog er en tryllebog. Og vi har fundet en græskar med en levende. Han ser da ikke levende ud. Han er levende. Ej, hvor sejt. Hej, jeg hedder Flora. Og det der, det er Rasmus Klump. Det er hej. Nej. Det der, det er alle børnene, der er kommet for at se os. Kan du ikke se græskarmand? Ej, hvor er det en fantastisk bog, du har fundet, Rasmus Klump. Den er jeg vildt glad for. Flora, du glemmer, hvis det er en bog, jeg har lånt på pantomime-teateret. Halløj! Har I lige set alle de børn, der kommer på besøg os? Jeg tænker, at inden vi tjener fysisk kage, børnene de skal udkomme i tvivl og have en lyser og sætte eller spændekager. Så er det lige den sammen. Var det noget, venner? Så er jeg færdig, der er godt. Ja, vi skal for fanden.